Godmorgen alle sammen. I dag der er det den 22. maj, og klokken den har lige ramt 10. Jeg stod op her for en halv time siden og tog lige bad og sådan noget, fordi at i dag der er det lørdag, og i går der var jeg til dansk skriftlig eksamen. Så det vil faktisk sige, at jeg aldrig nogensinde skal have dansk længere. Jeg forstår ikke, at jeg ikke skal lave en debatterende artikel om et eller andet, eller en sagprosaanalyse af et eller andet, og hvor jeg skal inddrage de retoriske dyder og appelformer og det retoriske pentagram. I hvert fald, det er done. Det er sgu done. Oh, jeg har så meget allergi. Til jer, der så min sidste vlog, jeg tager jo Al-Nok-piller, som er de der typiske allergipiller. Og jeg bliver så træt af at tage dem. Ja, det kan godt være, at de hjælper på min allergi og gør, at min gane ikke klør, mine øjne ikke løber i vand, at jeg ikke nyser konstant og min næse ikke klør. Men jeg bliver så træt af dem. Altså, min krop fungerer ikke. Det var sådan i går, da jeg kom hjem fra det skriftlige dansk eksamen, ikke? Så faldt jeg om på min sofa og sov i over 3 timer. Og det, sådan er det hver gang, jeg har taget det nok, der er jeg kommet hjem og sovet i 3 timer. Og så efterfølgende har jeg bare ikke kunne gøre noget, fordi min krop har været så sådan off. Men ja, i hvert fald så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil vlogge lidt de her dage. Sådan, jeg har jo i princippet læseferie, og det er så underligt. Jeg har jo haft sidste skoledag. Det havde jeg i onsdags. Så havde jeg fridag torsdag, og så skulle jeg til eksamen fredag. Og nu er det lørdag, så sådan, jeg har ikke flere moduler hen i skolen. Sådan, jeg skal ikke hen i skolen og have et fag nogensinde igen. Og det er så underligt at tænke på. Men der er jo stadigvæk eksamener og eksamensforberedelse. Så hvad var det, jeg skulle sige med det her? Nå jo, sidste skoledag. Jeg har jo haft sidste skoledag i princippet. Men min skole har så gjort det sådan, at jeg først har sidste skoledag på fredag. Så det er først om 6 dage. Mega underligt. Men jeg skal ikke i skole op til de der 6 dage. Så underligt. Nå, men den dag, der kommer der til at ske rigtig, rigtig meget. Og der vil jeg vlogge, så det skal vi ikke glæde jer til. Skal vi ikke bare komme i gang med dagen? Det synes jeg. Jeg fik sådan her en goodie bag til et event, jeg var til. Yummy Gummy Hair Vitamins. Og de smager fucking godt. Det er bare sådan noget kosttilskud til håret, og så er det sugar free. Oh my god, jeg skal vise jer noget. Så min mor introducerede mig til den her skyr, og det er den her Stay Strong Creamy Skyr Taste of Strawberry and Lime. Den smager så godt. Der er protein i, og så er der ikke sukker i. Og så er den meget lav på sådan fedt, og jeg har faktisk begyndt at træne igen. Men altså, wow, den smager godt. Så jeg har også købt nogle berries. Hey. Så mens jeg lige spiser min morgenmad, så tror jeg bare lige, at jeg vil se noget YouTube. Det er helt underligt at se mig uden vipper. Okay, men i hvert fald klokken den har ramt 11:30. Jeg har lige stablet en masse tøj heroppe på min seng. Og det er fordi, at jeg skal lave et tøjhaul til Instagram. Og det er sådan lidt problematisk, fordi jeg skal også lægge et Instagram-billede op. Men når man bor alene, så er man ikke rigtig nogen til at tage det, så det er lidt... Det var egentlig også meningen, at jeg skulle have lavet vipper her kl. 12, men min vippedame har lige aflyst. Så det er jo altid. Nej. I hvert fald, jeg skal til at lave det her story haul. Det plejer altså altid at tage sygt lang tid, så det vil jeg sætte mig til at gøre nu. Okay guys, så nu er klokken blevet 13:30, og jeg har lige arbejdet i al den her tid, hvor jeg lige har været væk. Og det er fordi, jeg skulle lave et story haul til Instagram, og jeg skulle også have taget et Instagram-billede. Så ja, det tog lige ret lang tid, men... Det gør sådan noget. Det kan godt være på Instagram, så er det bare sådan nogle små stories på 15 sekunder. Og sådan noget, men der er bare sygt meget arbejde bagved. Så ja, det har jeg fået gjort, og nu er det done. Og så skal jeg egentlig ikke arbejde mere for i dag. Ja, yeah, jeg har også lige ryddet lidt op. Det trængte virkelig til. Der lå bare alle mulige sådan ting lidt rundt omkring. Ej, jeg har ikke vist jer min nye lænestol. Men jeg har købt den her designer lænestol, som er designet af Hans J. Wegner. Ja, jeg fik jo lidt hate for, at jeg udtalte hans navn forkert. Det, fordi det staves W-E-J-N-E-R, så troede jeg, det var Wegner. Det ved jeg ikke, det var bare sådan, jeg læste. Og sådan, jeg har aldrig hørt hans navn blive sagt højt. Så ja, nu har jeg fundet ud af, at det udtales Wegner. Så det vil jeg selvfølgelig udtale det rigtig korrekt. Det er sådan, når man har nogle af hans designermøbler, så skal man jo selvfølgelig også kunne udtale hans navn ordentligt. Men det er i hvert fald Hans J. Wegner. Ja, den står her i mit hjørne, som jeg egentlig ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle sådan gøre noget ved. Og jeg er så glad for den. Jeg har også købt sådan et her rundt gulvtæppe under, som er fra Ellers. Og jeg synes, det er så flot. Og så står min guldtube pokaler lige her i baggrunden. Og seriøst, man sidder så
godt i den. Altså det er sådan, når man først har sat sig, så er det svært at komme op igen. Man ligger nærmest i den. Altså den er så rar. Og den er så flot. Jeg er i hvert fald mega glad for den. Hvis I har set min andre vlog, så har jeg også set, at jeg har købt de der spisebordstole. Og det er Hans J. Wieners Y-stole. Så dem er jeg også mega glad for. Jeg synes, det ser sygt flot ud. Nå, men det som skal ske, det er, at alle jer OG's, der har følt med på kanalen i lang tid, som i siden 2014-agtig, I kender nok til min gamle veninde Dyveke. Hey! Og Dyveke og jeg, vi skal mødes her om lidt. Jeg har ikke set hende i så lang tid. Så nogle gange så har vi lige catchet lidt op og sådan noget, men jeg har seriøst ikke set hende i flere år nu. Så det bliver sygt rart at se hende. Og jeg vil selvfølgelig tage jer med. Så det her, det er også en reunion med Dyveke. Ej, Dyvse. Jeg tager lige tog til Valby. Og så skal vi egentlig bare sidde på Café Ciré, som ligesom er Valbys café, kan man godt sige. Og så skal vi bare have noget frokost der, og så tror jeg, at jeg kidnapper hende med hjem her til mig efter. Ej, det var fordi hun gerne ville se min lejlighed, så tager vi lige hjem til mig efter, så kan hun se den. Okay, så det er ikke nogen hemmelighed, at jeg elsker kinder. Jeg kan lide alt kinder. Nå, men jeg var nede i Physic Food, og så fandt jeg det her. Jeg har seriøst aldrig set dem før, men det er bare sådan en lille snack. Der er 5 i en pakke. Jeg har også allerede spist 2. De smager seriøst så godt. Så er klokken 13:45, og jeg vil bare smutte ud af døren. Det her, det er mit outfit. Solbriller fra Naked. Taske fra Bottega Veneta, som jeg har fået af Luxury by H.O. Reklamegave. En Gina Tricot sweatshirt og mine hvide bukser fra min egen Naked kollektion. Og så min Nike Air Force One. So that's my outfit, and I'll just go. Så lige nu, der sidder vi på Café Ciré, og jeg sidder med ingen anden end Dyveke. Hej. Det er langt til siden. Ej, vi kommer også til at filme lidt, når vi kan tage hjem til mig efter. Men vi har bestilt frokost, og jeg har bestilt en okseburger, fordi det havde jeg bare virkelig lyst til. Og du bestilte en iskamp. Ja, for jeg var ikke til at smule i morgen. Nej. Nej. Og jeg sværger, at jer, der har set med for langt til siden, I kan godt huske det. Okay. Glemt at så der er kaffe, de der, hvad hedder det, bønner? Bønner i kaffen. Og de passer lige super, så de bliver ved at komme op. Ej, hvad sker der? Jeg ved ikke lige helt. Nå, jeg har også fået en Cola Zero. Nå, nu står vi på Valby Station, og vi er på vej hjem. Nu kan man se på højdeforskellen. Hun er højere end mig. Og en gang var det... En gang, der var jeg... Det var jeg nede. Hun var her eller sådan noget. Ej, okay. Jo, du var ikke. Du var sådan... Jeg var meget højere end dig. Ja. Men i hvert fald, vi er på vej hjem til mig, fordi at vi skal... Hun skal se min lejlighed. Ja. Så vi står bare og venter på toget. Det kommer om 2 minutter. Ej, Louise, nej. Så nu er vi kommet ind i min opgang. Ej, hvor er der hyggeligt derude. Hvor langt op skal vi? Det er næste. Okay, jeg skal faktisk have din reaktion på det. Det er min dør. Se, hvad der står. Mit navn. Ej, hvor er det fløjt. Du skal også fortælle mig, at du har en irriterende overbrug. Ej, hvor er det vildt. Er det ikke flot? Hvor fanden er det værd herinde? Jeg tror, den burde herinde. Nej. Herinde. Ej, hvor mange. Er du ikke... Okay. Filmer den? Mm. Nej. Så nu er vi kommet hjem, og jeg vil gerne... Det er så en vild lejlighed, det her. Det må jeg bare lige indskyde. Okay, vil du se? Det er fordi, jeg har fået min hue, fordi jeg blev student her om under en måned. Ja. Are you ready? Ej, hvor er det flot. Ej, hvor er det vildt. Bortset fra, den er blå. Ej, sådan. Hvad er det der diamanter, der er på, eller hvad? Ja. Er det sådan noget ekstra, du har tilkøbt? Ja. Ja, okay. Så det her, det er min hue. Jeg prøvede at gøre den sej. Jeg kan ikke overskue, at man skal gøre den flot. Jeg tror bare, man købte den hue. Nej, det er jo det, der er sejt. Oh. Det er jo det der med, at man laver det selv. Jamen, der er også alt muligt, der skriver alt muligt sjovt bag. Ja, ja. Heromme, så står der Louise Schaumburg Madsen. Og så står der Niels Brock Endo. Og så ser den egentlig sådan her ud. Og så har jeg 4 stjerner her, fordi jeg har 4 A-fag. Og så står der 3. B og 2021. Hvor er det, man skal skrive alt sådan karakterer og alt det der? Det er, når du kommer ud, så skriver du det ind i det her logo. Inde i den der. Så vi håber, det går godt. Ja. Hvad er det der for en guldpind?
Det er den, det er en kuglepind. Nå, okay. Som, hvis man skulle have hele tiden inden hjemme. Men vi er enige om, det er om bagpå, at der er nogen, der sådan der skriver et eller andet for koriander. Og sådan noget mærkeligt nu. For koriander? Det så jeg bare på andre selv, ikke? Sådan. Okay, så vi har fundet et gammelt klip af Dybeke og jeg. Vi går i 4. klasse her. Og vi troede, vi kunne synge. Vi optrådte for hele klubben og yeah. alles forældre. Nej. Kan komme mellem dig og mig, når vi er sammen godt hele. Der kan skille os ad. Måde, vi kan den stadig uden af. Ja, jeg kan den virkelig. Mellem dig og mig. Vi rammer slet ikke. Vi rammer slet ikke. Nej. Se Niels dernede. Nu. Nej. Ja, men det var en god sang. Det var en vildt god sang, men yeah. der er måske bare nogle andre, der skulle have sunget. Ja. Godmorgen alle sammen. Okay, det er lige næste dag. I dag der er det søndag. Jeg sov til klokken 20 minutter over 11. Det er vildt lang tid. Jeg sov i over 10 timer. 10 timer føler jeg. Det var mega hyggeligt i går. Der skete ikke så meget efter. Jeg lå faktisk bare i min sofa. Der er ikke så meget vlog over det. Men i hvert fald i dag der skal jeg så til min kusines 20 års fødselsdag. Eller det vil sige, at hun har faktisk holdt den, men jeg kunne ikke komme der, så jeg tror, det her det bliver bare sådan noget stille og roligt, uden særlig mange mennesker. Jeg tror faktisk bare, det er min mor og mig og Alfred og Jakob, altså min mors mand, der kommer. Så det bliver mega hyggeligt, og vi skal bare hjem til dem, og jeg er faktisk lidt travlt, fordi jeg skal være på Vandløs station kl. 12.40, og det er altså om lidt. Jeg skal lige gøre mig klar og spise noget mad, for jeg er faktisk virkelig sulten. Okay, så jeg skal gå om 9 minutter. Jeg har spist noget af nok. Nej, hvad er nok? Men jeg spiste bare noget alpro-yoghurt, da jeg lagde makeup. Så det er fordi, jeg ikke har fået noget. Det er så sjovt. Nogle gange er mit hår glat, andre gange er det ret krøllet. Det er bare sådan, det er som om det selv bestemmer. Okay, så jeg får så mange spørgsmål på, hvor mine de her øreringe er fra. Jeg går altid med dem. Det er de her hoops. De er så flotte. Og de er bare fra Garber. Bare. De er fra Garber. Og det er de her guld Luna hoops, som de hedder. Jeg tror, det hedder Luna, fordi Luna betyder måne, og det ligner en måne. Alfred! Hej! Er du blakken? En god dag. Se hælen, den er... Ja. Der er ikke med en lille, det tror jeg, du var. Få den lille. Den er ikke lille. Åh, den har det sådan en lille hue. Wow, wow. Hey guys. Jeg springer lige ind i videoen her, og det gør jeg, fordi at den her video jo er præsenteret og betalt i samarbejde med Naked. Og det er fordi, at jeg som sædvanlig har månedens Naked haul, hvor jeg selvfølgelig også har en rabatkode til jer. Jeg har bestilt en masse lækre ting hjem fra Naked, som jeg rigtig gerne vil vise jer. Og jeg kan knap nok huske, hvad jeg har bestilt, så det bliver lidt spændende. I hvert fald så har jeg en rabatkode til jer, som giver jer 20% inde på hele Nakeds hjemmeside. Det er massen 20, og den er gyldig fra i dag, og så en uge frem. Ja, så kan I gå ind og shoppe amok til sommergarderoben. Jeg synes i hvert fald bare, at jeg skal unbox den her, så viser jeg lige de forskellige tøjting, og så prøver jeg dem på bagefter. Hey. Så det første, jeg hiver ud her, det er en hvid kjole. Den kan jeg faktisk godt huske, jeg har bestilt. Jeg har bestilt den i en størrelse 36, og jeg synes, der var et eller andet sødt over den. Det er også fordi, jeg snart bliver student, så det er rigtig godt med nogle hvide kjoler. Men lad os nu se, fordi jeg var sådan lidt bop, om det var min stil. Men nogle gange, når man prøver det på, så er man sådan, ej, det er faktisk virkelig flot. Ej, den er flot. Det er sådan en PU-jakke, sådan noget materiale, der ligner læder. I sådan en brun farve. Ej, det kunne virkelig godt være flot til det her. Jeg har sådan totalt hvidt outfit på i dag.
Wow. Og den har jeg i en størrelse 38. Så har jeg nogle brune satinbukser i en størrelse 38. Ej, de er så flotte, de her. Det er sådan nogle rigtige, sådan nogle... Ej, i den flotteste farve. Ej, dem glæder jeg mig til at prøve på. Så har vi en jacket. Okay, så en hvid denimjakke. Den er sådan lidt cropped i det. Nice. Og den har jeg i en størrelse 38. Og den ser bare sådan her ud. Også virkelig god til sommer. Så har jeg en top. Ej, det er sådan en her one shoulder top. Virkelig flot. Og så kan man sådan stramme den her i siden. Ej, den er godt nok flot. Den har jeg i en størrelse small. Og i, det er fra Anna Briands kollektion med Naked. Nå, der er også den her fra hendes kollektion. Ej, det er seriøst den flotteste polkekjole. Jeg har den i en størrelse 38. Prøv at se, hvor flot den er. Det er sådan en, der sidder sådan tæt til kroppen-agtig. Og så er den sådan ret sådan miniskirt. Naked er også begyndt at lave sådan noget virkelig lækkert undertøj, så jeg har også fået bestilt sådan en her hvid sådan top, fordi jeg hader BH, og jeg tror ikke, jeg ejer en eneste BH. Det eneste, jeg går med, det er sådan nogle bralettes. Og det her, det er også sådan en, man kan bruge som BH-agtig. Okay, så her til sidst, der har jeg to bikinier. Og den første, jeg har, det er en sort bikini. Og det her, det er underdelen. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men der er sådan en lille flot V her. Wow, det kommer til at sidde rigtig flot. Og det her, det er toppen til den. Så den er også bare virkelig flot. Sådan en triangle med sådan nogle flotte detaljer. Ej, jeg glæder mig helt til, når jeg skal ud at rejse. Og så har jeg sådan en anden bikini. Ej, det ser jo det flotteste mønster, det her. Og det her, det er så nogle højtallede bikini trusser. Og så bikini overdelen, den ser egentlig bare sådan her ud. Så den er også virkelig flot. Det ligner sådan en brysteholder. Kan min brysteholder være i den her? Det ved jeg ikke. Det finder jeg ikke. Men ja, nu vil jeg egentlig bare lige prøve tøjet på. Og så vil jeg selvfølgelig også vise jer, hvordan det sidder og det hele. Lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så det er virkelig mørkt udenfor i dag. Vi går lidt irriterende. Men jeg har lige sådan taget første outfit på, eller hvad man siger. Jeg havde allerede de her hvide bukser på. Og min hvide top på, som faktisk også er fra Naked. Og de er faktisk fra min kollektion. Jeg har lige taget den her så flotte læderjakke på. Altså jeg er helt forelsket i den. Jeg synes også, det ser sygt nice ud til det her sådan helt hvide outfit. Så se, hvor flot den er. Ej, jeg er så forelsket i den. Okay, så nu har jeg lige taget den her kjole på fra Anna Briands kollektion. Og altså, jeg synes, den er så flot. Men jeg tænker måske, at jeg kan bruge den som en af mine studenterkjoler, når jeg får huen på. Og nu ved jeg ikke, om I kan fornemme, at jeg bliver altid meget mere brun på mine ben, end jeg gør på min overkrop. Det er så underligt, men ikke irriterende. Jeg har min i en størrelse 38. Og den passer mig egentlig sådan helt perfekt. Den er jo sygt flot, den her. Okay, så nu har jeg også lige prøvet at sætte den her hvide denimjakke på. Og den passer jo perfekt til sådan nogle her kjoler, for eksempel til sommer. Jeg synes i hvert fald, at det er mega sødt sammen. Så har jeg lige taget kjolen på her, og den er så flot, og sådan, den er så behagelig på. Det er helt sindssygt. Jeg har min i en størrelse 36, og jeg synes simpelthen, at den er mega sød. Jeg troede faktisk aldrig, at jeg ville tage sådan noget her på, fordi jeg ville synes, det var sådan lidt for lille pige-agtigt. Men jeg synes i hvert fald, at hvis man for eksempel tager nogle sneakers på, eller et eller andet, så bliver den bare sådan alligevel ret fed. Den er i hvert fald dejlig luftig, og jeg tænker, at den er ideel til alle os, der bliver studenter. Der er i hvert fald en masse fine, flotte, hvide kjoler inde på Naked hjemmeside, så jer der bliver studenter og måske mangler nogle outfits til nogle gilder og sådan noget, I kan jo bare gå derind og tjekke det hele ud i hvert fald. Okay, jeg er seriøst forelsket i alt det, jeg har bestilt hjem. Okay, så her der er de her satinbukser, og de er så flotte og mega behagelige på. Og i forhold til længden, så går de godt ned over skoen. Jeg er 1,69 cm høj, hvis I skulle sammenligne med jer selv. Og seriøst, de er så gode, man får også en god numse i dem, fordi det bare... Ja, wow! Og derudover så har jeg den her ekstremt flotte top, som er fra Anna Briands kollektion, og det er den her one shoulder, som man ligesom kan justere her i, hvor meget sådan man vil have den cropped. Og jeg har bare valgt den sådan her, og seriøst, jeg kommer til at have det her outfit på til sommer, og ej, det glæder mig sindssygt meget til. Så ja, der er i hvert fald nogle pissefede ting inde på Naked lige nu, og husk, at jeg har den her rabatkode til jer, som giver jer 20%, massen 20, gyldig fra i dag og en uge frem. Nå, men i hvert fald, lad os bare komme videre med vloggen. Okay, hey guys. Det er lige ret lang tid senere. Klokken den er 7:10. Jeg er kommet hjem fra min master.
Ja, vi var bare hjemme hos dem, fordi min kusine Mille, som sagt, fyldte 20 år her den 15. maj. Men der kunne vi desværre ikke komme, så de holdt bare sådan noget hyggeligt noget bare for os. Så vi spiste bare lidt frukker, så var der lidt ostebord, og så var der lidt chokolade. Så det var mega hyggeligt, og nu er jeg bare hjemme. Jeg skal ringe til min læge i morgen, fordi at jeg skal have nogle nye piller imod min allergi. Fordi som jeg nævnte i min sidste vlog, så tager jeg lige nu Alnok-piller. Og det er fordi, jeg har nællefeber, altså jeg har allergi over for pollen og birk og græs. I den her tid, der kan jeg slet ikke holde ud ikke at have taget en pille, fordi at jeg kan næsten ikke se ud af mine øjne, fordi de løber i vand, og min næse klør, og min næse løber, og min gane klør så meget, at jeg ikke kan sove og alt det her. Så jeg er nødt til at tage en pille, før jeg sådan kan sådan fungere. Men de her Alnok-piller, som jeg har taget, de gør mig simpelthen så trætte og så udmattet, at jeg bare ikke sådan fungerer optimalt den dag, jeg har taget den. Så prøvede jeg endda at tage den i går aftes, sådan så jeg sov, efter jeg havde taget den. Men det hjælper slet ikke, altså det er det samme resultat. Og det er pisse nederen, men der var rigtig mange af jer søde følgere, der havde sagt, at de havde samme problem. Og derfor bare har fået en recept på nogle nye piller, der hjælper mod allergi, men ikke gør en træt. Så det er det, jeg skal lige ringe ind i morgen og få en tid. Og så overvejer jeg seriøst, jeg ved ikke, om, altså sådan, jeg har også makeup på nu. Men jeg ved ikke, om I kan se sådan min hud. Det er bare som om, at det der akne, som jeg engang havde, dengang jeg havde akne, skal lige sige, så jeg havde det en mega sådan svær grad. Altså det var sindssygt, det jeg havde. Så det her, det er jo ind, jeg brokker mig slet ikke, for det er intet i forhold til, hvad jeg havde. Det er bare irriterende, fordi min hud blev faktisk virkelig flot efter, men det er som om, efter jeg flyttede, så er det kommet igen. Og jeg, altså sådan, det kommer bare igen, og lige nu er jeg faktisk en ret god periode, så... Så ja, jeg skal finde ud af et eller andet med min uren hud. Også fordi, at jeg lider rigtig meget af akne, ar. Altså, jeg har sådan indhulinger i min hud, efter jeg har haft alle de her akne, og det synes jeg bare ikke er særlig pænt. Så når jeg kigger på nogle af mine veninder, der aldrig har haft nærmest en bums, så har de jo bare sådan den der helt glatte overflade, hvor jeg har mere sådan den der arvede, lidt indhulede, ja. Og så spurgte jeg ud på min story, hvad folk de kunne anbefale, og der kom en masse forskellige bud på det der med, hvordan man kunne få sin akne-ar væk. Men noget af det, som kom så meget, det var en eller anden klinik, der kun findes i Horsens, som laver noget, der hedder en vampyrbehandling. Så overvejer jeg seriøst, fordi jeg tror ikke, man skal have den særlig mange gange, så overvejer jeg seriøst at tage til Horsens, fordi at, wow, den der vampyrbehandling, det er seriøst. Jeg føler, det er den behandling, der hjælper. Så det skal jeg faktisk lige undersøge. Det er så underligt ikke at have noget skole. Man plejer altid at have en aflevering i baghovedet. Det har jeg slet ikke nu. Lektier, et eller andet. Jeg har det slet ikke. Det er så underligt. Tænd nu. God morgen alle sammen. I dag, den tredje dag i min vlogging. Og det er mandag den 24. maj. Klokken den er 11. Klokken den er 11. Jeg vågnede for sådan en halv time siden, og så er jeg bare ligget. Klokken 12, der skal jeg have lavet vipper. Og endelig. Det glæder jeg mig til. Og det er hos min gamle vippedame, som jeg havde i 101 år. Derudover så skal jeg i fitness, for det var meningen, jeg skulle det i går. Men fordi det var pinsedag eller sådan noget, så lukkede de kl. 18. Og jeg kom først hjem fra min fødselsdag sådan en time før 18, så jeg ville ikke kunne nå det, agtigt, ikke? Det er så underligt, det er mandag, men jeg skal ikke i skole. Du ved, jeg har vitterligt ikke skole, lækker. Det er mandag. No school. It's so fantastic. Men jeg vil egentlig bare rejse mig op, og så vil jeg få noget morgenmad. Jeg ved ikke, om I kan huske, i går, der snakkede jeg om den der vampyrbehandling. Og jeg skrev til dem for at høre, hvor mange behandlinger det ligesom gik ud på. Og de svarede mig faktisk allerede og sagde, at det bare kunne sende billeder af min hud og sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg lige prøver at vise jer billedet af min hud. Kan I godt se det? Fordi jeg føler nogle gange ikke rigtigt, at man kan sådan fornemme det på kamera. Men sådan, jeg tog det ud i sådan noget lys, hvor man virkelig godt kunne fornemme det. Kan I godt se, hvor arret indhulet min kind er? Og det er også fordi, at dengang jeg led af akne, der... Var det der, det var. Så det var sygt irriterende. Der er også et andet billede her, taget lidt mere lige på. Men det her, det er altså min akne, og det er irriterende, når man skal lægge makeup og bare generelt. Fordi herude, der har jeg aldrig rigtig lidt af akne. Og der er min hud jo helt glat. Altså, der er intet der. Så jeg vil gerne have, at mit det her hud, jeg har herinde på kinderne, som er arret, ligesom bliver reproduceret. Sådan, så de der arvæv går væk. Udover det, så har jeg lige set Simone Wolfs. Jeg prøver klerofyl i en uge. Det er sådan noget grønt, eller noget, du blander i din vand. Og så skulle det hjælpe med at udrense din hud og gøre, så du ikke lugter så meget sved og sådan noget der. Så det kunne også godt være, at jeg skulle prøve at bestille sådan en hjem og afprøve det og se, om det virker. Jeg er i hvert fald klar til at få en lidt glow up til sommer. Udover det, så overvejer jeg faktisk også at stoppe med vipper, fordi Dyveke, som jeg havde besøg af, hun havde bare fået de længste, flotte,
altså vipper, og så har hun fået eyelash lift. Og så overvejer jeg lidt at stoppe med vipper, men så bare bruge serum, og så få lash lift i stedet for. For det er sådan lidt mere naturligt, og sådan, det er stadig ens egne vipper og sådan noget. Jeg diskuterer lidt op i mit hoved, hvordan jeg kan få et glow up. Men i hvert fald, klokken den er 20 minutter i 12. Ad, den bille. Jeg skal jo have lavet vipper her klokken 12, så jeg skal bare ned og have metroen derude ved Vestamager. Så der vil jeg bare tage ud, så ja, let's go. Shit, det er laser. Nå, okay, så wow, jeg ser hvid ud her. Jeg har lige fået lavet vipper, og det tager altså fucking lang tid. Det tog næsten 3 timer, så man ligger bare på den der brix i 100 år. Så klokken den er 3:15 nu. Jeg føler, der er virkelig meget min dag, der bare er gået. Men nu vil jeg egentlig bare gå op til metroen for at tage hjem, og så skal jeg finde på et eller andet frokost eller sådan noget, fordi min mave rumler mega meget. Man kan da heller ikke gå i fred. Undskyld for mit udseende, jeg ved godt. Det er altid lidt underligt, når man har vipper på og ikke noget andet, fordi så ser det ordentligt underligt ud. Okay, men i hvert fald, jeg kan ikke gå i fred. Altså, det er pisseirriterende nogle gange at være en pige, fordi først, så går jeg der stille og roligt, så kommer der bare en mand ind til at dusche lige foran mig, altså jeg stopper sådan her op, ikke? Og så er han sådan her, oh, I can see you're wearing white. Are you ready to summer? It looks like. Are you a Copenhagener? Og så tænker jeg bare, jeg har sgu da set ham der før. Så er det fordi, han også har stoppet mig mange gange før på strået. Og sådan spurgt alt muligt, hver gang han spurgte. Og jeg var sådan, kan du bare skride? Jeg har sagt det. I'm not interested. Så han er bare sådan mega lille, eller lavere end mig. Og så er han bare klam, du ved, de der. At sidst jeg mødte ham, så skulle han snakke alt muligt. Siger, at jeg havde pæne fingre, og jeg burde spille klaver. Alt muligt med, om jeg ville med ham til New York, og at om jeg ikke ville gå en tur rundt om søerne, mens jeg drak to-go-kaffe med ham, og jeg var bare sådan, I'm only 19, og så var han sådan, well, I don't care. Nå, men det gør jeg. Så smut pomfrit, og du er fucking klam, og jeg prøver bare at gå hjem, og jeg er fucking bange for, at han finder ud af, hvor jeg bor. Så går jeg vidderligt lige og sådan der, hvad fuck er sket der? Jeg var bare sådan, åh, kan ikke fuck af, altså kan han ikke godt forstå, at jeg ikke har lyst, og jeg er en lille pige i forhold til ham. Så går jeg seriøst, altså vi snakker 5 minutter længere, går bare der, så er der en ny mand, og så er han sådan her, hey, undskyld, jeg ved godt, det her kommer til at lyde virkelig underligt, men jeg var nødt til at stoppe dig. Jeg står bare der, jeg vil gerne hjem, jeg er sulten, træt af alt, jeg er pis. Det er bare fordi, jeg synes, du er virkelig, virkelig smuk, og jeg står her, nej, jeg skulle ikke lige nu, tænker jeg, og så står jeg bare der uden makeup og noget som helst, og han er... Okay, det kan så også godt være, at de kun stopper mig, når jeg er i den her tilstand med fedtet hår og sådan noget, fordi de tænker jeg lidt mere til deres standard der, ikke? Og jeg var sådan, altså der magtede jeg bare ikke mere. Der var jeg bare sådan, jamen jeg er nødt til at gå. Altså jeg svarede ham ikke engang. Jeg var ikke engang sådan, tak. Jeg var bare, jeg er nødt til at gå. Og så er han sådan, åh, fair nok. Og jeg har også prøvet det før, hvor jeg blev bare hjemme fra skole, og så er der en anden, der løber efter mig, som i, han løber som om. Så tænker jeg, har jeg glemt, har jeg tabt min pung eller sådan noget, fordi det var, han var virkelig sådan, hey! Og så er han sådan, oh my god. Et eller andet med, han sagde det på engelsk, ikke? Sådan med, jeg var lige ved at nå ud af hans syne, men at han så mig vildt langt væk fra, og han ville så løbe efter mig, fordi jeg var sådan hans drømmekvinde, der ikke måtte sådan forsvinde, og jeg stod bare der, au, nå, du er i hvert fald ikke min drømmemand. Så var jeg bare sådan, oh well, thank you, og sådan noget, og så var han bare sådan, ej, du skal virkelig ikke være bange for mig, du må virkelig ikke være bange, jeg ved godt, der er det her oppe i medierne med klamme mænd og sådan, du må virkelig ikke være bange for mig, så jeg bare sådan, altså, det, at du siger det der godt, du må bange. Og så, sådan, så går han efter mig, så prøver jeg at gå, så går han kraftigt med efter mig, og jeg er bare sådan, leave me alone, tænker jeg bare. Og han er bare sådan der, wait, wait, can I get your number? Og jeg er bare sådan, no, I have a boyfriend. Og så går jeg bare videre. Er det her et luksusproblem? Jeg ved det ikke, jeg synes bare, det er irriterende. Kan gamle mænd, fuldstændig ude i min liga, ikke lad være med at stoppe mig? Altså, og jeg ved, jeg ikke er den eneste pige, der prøver det her. Det er jo ikke fordi, det er sådan nogle Zac Efron-typer, der kommer. Det er jo vitterligt sådan nogle, altså man kan bare se, de er sådan lidt klamme i det. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg mener. Ikke for at stå og sige, at folk er klamme, men jo, de der typer er. Jeg er meget mindre end dem. Altså, fucking find nogen på jeres egen alder. Nå, jeg skal til at have noget frokost, og jeg tænker, at jeg gerne vil lave det her sprød kylling med pomfritter og salat. Mmm, det ser rigtig luksus ud. Jeg har jo Hello Fresh, så brun farve. Den finder vi da bare lige herinde. Og så vil jeg egentlig bare lave min frokost. Så er der mad, kylling, kartofler og salat. Nu er klokken blevet 6, og jeg har lige taget noget concealer under øjnene og lidt i mine øjenbryn, fordi jeg kunne da godt nok ikke holde ud og se på mit mærkelige ansigt med total vipper og ikke noget andet. Jeg skal hen og testes nu, sådan så jeg kan tage fitness. Og jeg ved ikke, om jeg skal tage den fitness, jeg har været i
to gange før, jeg lige startede i fitness igen. I hvert fald herinde i byen, så har jeg aldrig været i de sats, der her, ligger her rundt omkring. Jeg ved ikke, om jeg skal tage den, der hedder Blocks, eller den, jeg ikke har været i, der hedder Adelgade. Men jeg tror godt, jeg vil prøve den der Adelgade, for lige at se, hvad de har. Fordi at der er nogle øvelser, jeg ikke kan lave herinde i den her Blocks, fordi den er ikke så stor, og de har ikke så mange maskiner. Så jeg tror faktisk, jeg vil prøve Adelgade den her gang. Men jeg skal i hvert fald lige hen og blive testet. Så skal jeg i fitness, og så skal jeg hente en pakke bagefter. Jeg har lidt på dagsprogrammet, eller aftenprogrammet, så jeg vil egentlig bare cykle afsted. No. Okay, så da jeg stod i køen til at blive testet, jeg skulle lige podes i næsen. Ej, men så gik jeg bare lige ind på sats. Hvad skal det der øre flyve så meget for lige nu? Så gik jeg bare lige ind på sats, min sådan app. Og så stod der, at det var lukket. Altså, det lukkede klokken 6. Og det er på grund af, at det er pinse. Og så havde jeg stået der. Så stod jeg der med mit fitnesstøj og var klar til at blive podet. Skulle op i fitten, bare pumpe de der vægte igennem og løbe og alt muligt. Men så, ja. Åh, det må blive i morgen så. I morgen tidlig, hvis jeg kan nå det, fordi jeg skal lave sygt meget i morgen. Først så skal jeg vågne. No shit. Så skal jeg hen og filme nogle optagelser nede i By Bil butikken. Så skal jeg også filme nogle andre optagelser til den her vlog. Og så skal det egentlig bare sådan redigeres, det hele skal op. Jeg skal tage et Instagram-billede, jeg skal lave Instagram-stories for Naked også, som den her video har været i samarbejde med. Og det skal jeg alt sammen nå inden kl. 14, fordi så bliver jeg hentet af Wisam. Fordi at han, jamen det er i hvert fald, der er sådan, det er ultra, de er i gang med at lave en ny serie. Og jeg tror, den kommer til at hedde En for holdet. Jeg tror, de har ændret det. Før der hed den Fodbold og Fuck-ups. Men det er sådan, det er ultra-serie, der kommer til sommer. Så jeg skal med ud på sådan de sidste optagelser, der er derude. Fordi, yeah, I know the crew. Ej, det er i hvert fald meget nice. Så der bliver jeg hentet kl. 14, og så skal jeg være med derude i hvert fald. Nu, der er faktisk ikke så meget mere på dagsprogrammet. Jeg fik også lige hentet en pakke og sådan nogle ting. Og ja, blev jeg testet. Jeg var negativ, skal jeg lige sige. Så ja, jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige tak for den her vlog. Jeg håber, at I kunne lige at følge lidt sådan med de her 3 dage. Jeg har ikke vlogget så sindssygt meget hver dag, fordi det netop var over 3 dage. Men jeg håber da, at I kunne lide den alligevel. Og hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv hej Dyveke, så vil jeg give din kommentar et hjerte. Men i hvert fald så vil jeg bare sige tusind tak til dig, hvis du så hele vejen hertil. Det gør mig så glad, at I har lyst til at se mine videoer. Og så bare husk på, at jeg bliver student her til sommer, så jeg kan gå fuldtid efter. Ja, det skal aldrig i skole mere, og det er helt sindssygt. Så ja, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!